hvis det ender 0-0 i en udefra set hjemmebane kamp. Hvordan ser du den? Jeg synes, det er meget lige kamp. Jeg synes egentlig, at vi er bedst i første halvleg. Jeg tror også, at vurderer, at vi har de største chancer i løbet af kampen. Men det er en lige kamp. Det er meget kamp betonet på fight og energi og vilje, synes jeg. Jeg synes, der bliver begået en del tekniske fejl fra begge hold. Det er nogle gange konsekvensen, når det bliver en kamp i et højt tempo, men alt i alt er et point og en uafgjort vel okay. Jo, men altså, det er en meget lige kamp, synes jeg. Der er mange nærkampe ind på midten, og jeg synes egentlig, at vi kommer godt nok fra det. Nogle gange stresser vi lidt for meget i dag, men i dag møder vi også en lidt bedre modstander, så jeg synes, det er okay. Så er det klart, når man møder lidt bedre modstander, så skal man være skarp, når det er, at man får chancer. Men jeg synes, at Brøndby er godt organiseret. Jeg synes, de gør områderne små for os, og så får vi lidt udfordringer med at sådan behandle bolden i de små områder, synes jeg. Vi får måske heller ikke løbet helt dybt nok på kæden. Der kan være mange ting i det. Jeg synes alligevel, vi tilspiller os sådan i store træk det, man kan forvente i sådan en kamp her. Der mangler vi lige lidt skarphed. Det, jeg måske er mest ærgerlig over, det er, at vi ikke får udnyttet omstillingssituationerne godt nok. Altså, jeg synes, vi har nogle rigtig, rigtig fine omstillingssituationer, som vi ikke får udnyttet helt godt nok. Din egen præstation, du bliver kåret til man of the match. Hvordan ser du på den? Jamen, jeg er godt tilfreds. Jeg synes, jeg spiller en god kamp, vinder mine dueller, kommer fint med fremad. Men det er klart, at lige nu er jeg lidt bitter over, at vi kun får 1 point, men det er klart, når det er sådan lige en kamp, så skal man også nogle gange bare tage 1 point med sig. Jamen altså, vi har jo hele tiden sagt, at det drejer sig om, at vi skal have overlevet. Og det er også det væsentligste for os. Og jeg er sådan skruet sammen, at når jeg har sat mig et mål, så begynder jeg ikke at sætte nye mål, før at jeg har opfyldt det mål, jeg en gang har sat mig. Så vi kigger stadigvæk nedad, og vi kan konkludere, at alle de hold, der ligger under os, bliver ved med at få point. Altså nummer 12, 11 og 10 fik alle sammen point i den her uge, så der skal en del point til. Så vi gør os ikke forhåbninger andet end at få så mange point som muligt, så hurtigt som muligt.